God formiddag. Tak fordi vi vil komme her og besøge jer igen i Sheldon. Det er lige præcis 2 år siden vi sidst var her. Det er dejligt at komme tilbage og have fællesskab med jer. Jeg synes det største ved at komme rundt og besøge de forskellige kirker, det er at opleve, at vi har brødre og søstre over alt. Og når vi sammen priser Herren, så er vi en stor familie. Og nu er det efterhånden 24 år siden første gang vi kom til Færøerne, og der kendte vi ikke en sjæl heroppe, men nu kender vi så mange mennesker, og der er så mange kirker, der er åbne, og der er så mange private, der støtter et barn ude i Kenya. Vi har også efterhånden mange ambassadører heroppe, som har været på ture i Kenya og selv arrangeret deres ture, blandt andet Annika. Hun er sidste sted med 19 personer, så der er rigtig mange, der er berørt af arbejde derude. Vi har også Bjørk fra Sjøtterø, som også er her i dag. Hun gør også et kæmpe arbejde for New Life Africa International. Og det er der mange andre, der gør. Jona og Billy, som nu er flyttet tilbage til Færøerne. De rejser også til Kenya flere gange om året. I dag har vi også Susannes søster med, som ofte rejser til Kenya sammen med Susanne. Cirka 2 gange om året. Jeg er så derude lidt færre gange og tager mig af kontoret derhjemme, når de er ude at rejse. Men det vi får lov til at se, det er, at Gud har været trofast. Så alt det arbejde, som vi har været med til i de 24 år, vi har boet derude, det stadigvæk kører videre. Lige så godt som da vi var derude, og vi har mange dygtige medarbejdere, som klarer hverdagen. Vores fornemmeste opgave, det er at holde kontakt med dem, være med i møder med forskellige ledere derude, og det kan heldigvis foregå online nu om dagen, så det er ikke noget problem. Og ellers er vi stadigvæk også, der er fundraisers og rejser rundt og fortæller om arbejde og rejser miler til, at det kan køre rundt. Så vi er forskellige, der vil sige lidt her i formiddag. Jeg starter med at fortælle lidt om de første billeder på PowerPoint, og så kommer Susanne op. Så kommer Inger, Susannes søster, og fortæller lidt. Hun er nemlig rigtig god til at sælge varer fra Kenya, og dem har vi masser af herude i forhallen. Men det var også dejligt at synge den her sang om Guds trofasthed. Det er det, som vi får lov til at opleve også. Både når vi er i Danmark, og når vi er andre steder, og ude i Kenya i arbejde. Gud er så trofast. Og når man ser tilbage på et langt liv, som også der er ved at være ældre, så er det virkelig et stort bevis på, at Gud han er trofast. Så I kan se det første billede heroppe. Det er, da vi rejste ud for mange år siden. Det gule plet der, det er jo Kenya. Den ser ikke så stor ud på et Afrikakort, men faktisk så er det 14 gange større end Danmark. Så jeg ved ikke, hvor mange gange større det er end Færøerne. Men da vi kom til Kenya i 94, der var der cirka 24 millioner indbyggere i Kenya. I dag er det mere end fordoblet, nu er der over 50 millioner. Så de der afrikanske lande, det er nogle steder, hvor befolkningen vokser rigtig hurtigt. Og der er helt sikkert stor brug for arbejde blandt unge og børn. Der er halvdelen af befolkningen, de er under 15 år gamle. Det her det er så et rigtig gammelt billede, sådan som vi så ud som familie for 30 år siden, inden vi rejste ud. Og det var lidt af et stort skridt at tage med 5 børn, men vi har oplevet, hvordan Gud har lagt alt til rette, efter han har kaldt på os hver for sig, først Susanne og så mig. Og så var der et spørgsmål om, vores børn havde lyst til at komme med, men de var alle sammen begejstrede for, at vi skulle til Kenya og ud og opleve noget nyt. Vi har så en af vores børn, som er et barn, vi tog i familiepleje, da hun var 1,5 år gammel. Og der var mange, der sagde, hende får jeg aldrig med til Kenya, det kan ikke lade sig gøre. Men på mirakuløs vis, så skrev hendes mor under på, at vi kunne få forældremyndighed, mens vi var i Kenya. Hun troede måske kun, det var 2-3 år, men det blev altså 24 år, så da vores plejebarn, som hun var i starten, kom tilbage, der var hun jo 20 år gammel, så der var ikke så meget moren, hun kunne blande sig i. Så hun er som en af vores. Ja, alle vores børn, de siger, de er taknemmelige for, at vi tog dem med, at de har været ude og opleve mange ting, som andre ikke oplever.
lære andre nationaliteter at kende, gå i skole med multinational skole i Kidiabe. Så de har mange rige oplevelser med hjem. Nu er de alle sammen gift og har børn, og vi har 11 børnebørn. Så Gud har velsignet. Men da vi kom til Nakuru og bo, så mødte vi det her billede på gaden, hvor I kan se mange fattige mennesker. Og sådan faktisk størstedelen, der bor, i hvert fald en meget stor procentdel af befolkningen, bor som det her, i nogle af de allerfattigste. Og vi så de her børn på gaden, som er gadebørn, der ikke har noget sted at bo, som er måske løbet hjemmefra, og måske er de smidt ud hjemmefra, måske er deres forældre døde. Så det ser meget håbløst ud for dem, som man kan se i deres øjne. Der er ikke så meget håb. Så vi begyndte ligesom at bede til Gud om, hvad kan vi gøre for at hjælpe de her børn. Og vi var klar over, som bare Susanne og mig, kunne vi ikke gøre meget. Men vi bad Gud om at lede os sammen med andre mennesker. En kirke i Kenya, som havde nød for mennesker. Og her er vi på den kirkes grund, som vi arbejdede sammen med. Det var sådan i 96, det var nok sidst i 95, der kom vi ned og besøgte en kirke, ned i Nakuru by, og det var en dejlig kirke. Og vi blev inviteret med pastoren ind bagefter og drikke te sammen med ham og hans kone. Og så fortalte de om det arbejde, de havde i gang ud fra kirken. At de faktisk havde startet et gadebørnsarbejde med 40 børn, der samledes under et træ og fik et måltid mad og blev undervist i Bibelen, havde søndagsskole der. Det synes vi, det var et rigtig godt initiativ, og vi kunne mærke, at de havde hjerte for børn. De havde måske ikke så mange miler at gøre med, men det, at de havde hjerte, det var meget vigtigt. Så vi spurgte, om de var interesseret i at arbejde sammen med os, og det sagde de ja til. Og så lovede vi, at de her børn, de skulle nok have med 5 dage om ugen, ikke bare 2 dage om ugen. Der var jo ikke så mange, det drejede sig om. Men I kan se her, der er mere end 40 børn nu. Efter 2-3 måneder, så kom der 250 børn. Men stadigvæk så sørger Gud for miler, så vi kunne give dem mad hver dag, uden de skulle gå hjem tomhændet. Men der var mange andre behov iblandt de børn. De kom ikke i skole. Har man ikke penge til mad, så har man heller ikke penge til at komme i skole ude i Kenya. Man skal have uniform, man skal selv betale bøger, man skal i mange tilfælde betale for sin stol og bord for at have sted at sidde. Og mange skoler har også fundraising, altså hvor de betaler til bygningen og udvidelse af skolen. Så der var rigtig mange børn, der aldrig kom i skole. Så vi startede en meget primitiv skole der på kirkens grund, hvor vi først bare samlede dem rundt omkring under verandaen rundt om kirken. Men på et tidspunkt så begyndte kirken at bygge en ny kirke, som I kan se der med det grønne tag. Men det tog mange år, inden de blev færdige med det. Først fik de rejst taget, tagkonstruktionen. Men så gik der nogle år, inden de fik råd til at få murene op. I mellemtiden så fik vi lov at bruge halvtaget som skole, så vi sad forskellige hjørner af kirken og havde en klasse der. Så det var meget primitivt. Og her ser I nogle af de første klasseværelser, vi fik bygget. Det var også primitivt, det var bare bambus, de blev lavet af, og der var ikke rigtig nogen vinduer. Og hvis det blæste, så kom der støv ind i klasseværelset. Så vi fik faktisk gå via myndighederne. Hvis ikke vi fik nogle bedre faciliteter til de her børn, så måtte vi jo lukke skolen. Og vi tænkte jo ellers, at det er da bedre, at de kommer ind og får skoleundervisning i de her barakker, end at de går ud på gaden. Men det havde de sådan en anden mening om. Da kirken endelig blev færdig, den nye kirke, så flyttede de derover, så fik vi den gamle kirke, som vi kunne bruge som nursery skole, altså børnehaveskole for de små børn. Så det var begyndelsen på at få nogle bedre faciliteter. Her har vi så børnene i deres sportsuniform, og vi har inddelt dem i forskellige klasser og forskellige navne, så vi kan holde styr på det hele. Her har de fået en masse Lego fra Danmark. Vi har fået mange ting ud med container i starten fra Danmark med bord og stole til skolen og computer og mange andre ting. Men det kan ikke lade sig gøre med. Det er mange år siden, de har lukket den mulighed, så den
eneste måde, vi får ting og sager ud nu, det er ved hjælp af rejsende, som tager en ekstra kuffert med, hvor vi så kan få noget med til børnehaverne, børnehjemmet. Der er også graduation. Man skal også tænke, i sådan et fattigt land som Kenya, så kunne man godt springe de her graduationer over i børnehaveklasserne og 8. klasse, men det er noget, de går meget op i. Så når de er færdige med børnehaveklasserne og er klar til 1. klasse, så graduerer de her med uniform og med kage og det hele. Lige om lidt, så kommer min kone op og fortæller om faderskabet, så det springer jeg lige over. Her ser jeg den nye skole, som vi så fik bygget. Da myndighederne de fortalte os, at I skal have nogle bedre faciliteter, så måtte vi gå i gang med at samle ind til en ny bygning. Og faktisk så har den færøske regering været med til at betale 400.000 til den her bygning. Så i 2014 lykkedes det at få den indviet, og kan nu rumme 400 elever, og så er der de cirka 90 elever på børnehaveklassen. Så på den grund er der 500 skolebørn alt i alt, som I kan se her. Og så når de er færdige med 8. klasse, så hjælper vi dem ud på andre skoler og går i gymnasium, og nogen går videre i andre uddannelser. Så de værdsætter meget, at de kan få uddannelse, de kan få lov at komme i skole, de her børn, som ellers ikke vil have den mulighed. Igen har vi sportsuniformer, og det har været sådan, skolesystemet i Kenya har været sådan meget, man skulle have eksamensræs hele tiden. Hver 3. måned var der eksamener, men det har man så efterhånden fundet ud af. Det er nok ikke den bedste måde at undervise på, så nu har man begyndt at have mange kreative fag, som madlavning, husholdning, havearbejde og mange andre ting. Så de lærer de praktiske ting, og vi har meget sport, forskellige slags, og vi oplever, at når de får alle de her fysiske, kreative fag, så bliver det endnu bedre til de boglige fag også. Og hvad det betyder rigtig meget, det er jo, at de får mad 2 gange om dagen. Og for nogle af de her børns vedkommende, så er det måske det eneste, de får den dag. Så det er rigtig vigtigt. Og det er meget proteinrigt, selvom det ikke ser så lækker ud for os måske. Så er det majs og bønner, der er kogt sammen. Og det er meget proteinrigt, og de elsker det. Her har vi så computerklassen, som er en del af skolen. Da vi byggede skolen der i 2014, der var ikke ret mange skoler, der havde computerundervisning. Men det har vi haft siden starten, da vi også fik mange computer med ud fra Danmark. Nu er de selvfølgelig ved at være gamle, så vi har udskiftet dem med nye computer. Spejderarbejde, det er også noget, der kom til senere, da skolen har kørt et stykke tid. Så synes vores lærer, at vi skulle også lave spejderarbejde. Så det prøvede vi så. Og vi har besøg af nogle mennesker fra Danmark. Og Susanne viste dem så, det her det er vores spejder. Nå, hvordan kan man se det, sagde de. De har jo ingen uniformer på. Nej, det har vi ikke råd til. Nå. Så tog de hjem og samlede ind, så de kunne få uniformer alle sammen, og telte og hvad de nu har brug for med udstyr for at lave spejderarbejde. Så vores spejderafdeling, de klarer sig rigtig godt. Det her det er så 8. klasse, der holder graduation. I kan se øverst, der står der 18. Det betyder, det er 18. årgang, der graduerer på vores skole. Så efter 28 år, så får man lov til at opleve frugten af arbejdet, at rigtig mange børn bliver færdige med skolen. Nogle kommer videre i uddannelse og får uddannelse og arbejde og stifter familie. Så det er rigtig spændende og opløftende at se, at de udvikler sig på den måde. Før der blev jul, så har vi sådan en stor afslutning på skolerne, hvor børnene får gaver med hjem, og de får noget, der er meget vigtigt. Det er noget ekstra mad, så familien de kan mærke, at nu er det jul. Vi har haft mange problemer med for lidt vand på grunden, og ofte så har vi skulle købe vand med tankvogne, der kom, og det blev meget dyrt og ustabilt. Men for en del år siden, 6-7 år siden, fik vi lavet en brøndboring, og det viste sig, at der er masser af vand i undergrunden, så vi kunne få alt det vand, vi kunne pumpe op derfra. Men det viste sig, at det var meget saltholdigt. Det kunne ikke bruges til at drikke, det kunne ikke bruges til madlavning. Så vi måtte have et filtreringssystem op at stå også, og det lod Gud også lykkes. Så nu kan vandet bruges til alle formål, og der er rigeligt af det. Så sent som her i maj måned, der havde vi en
byggermand fra Australien, som har været ude og hjælpe os mange gange. Han kom og var med til at lave et solfangeranlæg, som kunne lave strøm til filtreringssystemet, så vi kan spare noget strøm på det område. Nu vil jeg gerne have min kone op og sige noget, og så kører jeg lige tilbage til det billede med faderskaber, som hun er mere inde i, end jeg er. Det er vist det der. Værsgo. Er du klar? Ja, nu er han tilbage til Margaret. Godmorgen alle sammen. Hvor er det skønt at se jer alle sammen. Og tusind tak for jeres kæmpe hjælp i arbejdet i Kenya. Det er altid skønt at mødes igen, og vi bliver så opmuntret, også når vi hører, at vi har besøg nogle gange her fra Chelten, og de fortæller os, at I husker at bede for os. Hold op, hvor det varmer. Nogle gange så kan man være sådan tænke, kan jeg vide, om de husker os. Det er længe siden, vi har været her. Men tusind tak. Jeg vil også sige mange tak fra Kenya. Alle lærerne og børnene og medarbejderne, de har bedt for jer, også den her morgen. De går i forbøn for Færøerne, at I må opleve Guds velsignelse. Og de er også med i mødet her i formiddag, derude i Kenya, og beder sammen med os, at Gud har må møde jer, og I må opleve hans velsignelse over jer. Børn i Kenya, de kan bede, altså det er helt fantastisk at opleve, når de oplever Guds kærlighed i deres hjerter, og blive forvandlet, så at de får en kærlighed til andre mennesker. Og jeg har faktisk lyst til at læse et lille stykke her i Bibelen. Der står nemlig, hvorfor at vi elsker. Og det er jo så på grund af Guds kærlighed. Den smuttede lige. Det står i 1. Johannes brev, kapitel 5. Alle, og det er fra vers 1, alle som tror, at Jesus er den lovede Messias, er Guds børn. Hvis vi elsker ham, som vi er børn af, må vi også elske de andre børn, han har. Vi ved, at vi elsker Guds børn, hvis vi elsker Gud og adlyder hans befalinger. Vi viser vores kærlighed til Gud ved at adlyde hans befaling, og det er ikke nogen tung byrde, for alt, hvad der er født af Gud, sejrer over verden. Det er altså gennem vores tro, at verden bliver besejret. Amen. Så vi har fået lov til at opleve det her så stærkt, Guds kærlighed til børnene. Børnene i Kenya har fået lov til at opleve Guds kærlighed til hinanden og kan være sammen, om de kommer fra alle mulige forskellige stammer og har forskellige traditioner, forskellige levevis, så har de oplevet, at de kan være et. Vores lærer, de forskellige stammer og forskellige traditioner, men sammen så kan de tjene Herren og være et i ånden. Og det er også så stærkt at opleve her på Færøerne, at vi kan være et med jer, og I elsker børnene i Kenya og de unge mennesker derude, og vi sammen kan ophøje Herrens navn. Og så stod det der med at sejre over verden. Vil I mærke til det? For alt, ja, det er altså gennem vores tro, at verden bliver besejret. Der er så mange kampe og svære ting, men igennem vores tro på Kristus skal få lov til igennem vores forbøn at se af verden, at Gud han har styr på det hele, både i Israel og rundt omkring, at vi skal få lov at bede og prise Herren sammen. Så vi føler os et med jer, vores søskende. Ja, vi har rigtig mange elever, som stadigvæk mangler faderskaber. Vi lever i tro, at vi tager børn ind, og så tror vi på, at Gud han vil sørge for nogen til at hjælpe med 100 kroner eller 360, eller man deler om udgifterne for et barn til 190. Og jeg kan se, at der er unge, som engang gav 75, da de begyndte, og nogle de hæver det, og det rører mit hjerte at se den trofasthed.
Så må Gud velsigne jer. Og jeg har en mappe med mange børn, som mangler hjælp. Så skulle der være nogen her, som gerne vil have et barn her. Det tager ikke 9 måneder, men her kan vi lige få lov at få et barn med os hjem. I hvert fald sådan et billede, og det barns historie, og begynde at bede for det her barn. Og det kan jo være, at du kender andre, så kan I være med til at tage en brochure og fortælle andre om, hvad det gør. Nu skal vi snart skrive julebrev. Det går nok kun sommer, men meget snart så bliver det også efterår. Og så skal børnene i gang med at skrive breve til deres fader overalt i verden. Og her på Færøerne, der er det jo langt over 500 faderskaber her fra Færøerne. I er altså helt fantastiske. Der er en plakat derude, hvor I kan se, og det er 2 år siden, og nu er der allerede mange flere. Så Gud, han er trofast, og I har et hjerte, der bare brænder for mennesker. Tusind tak. Så nu skal børnene til at skrive julebrev, og så står det jo, kære Peter og Jette, eller hvad nu det hedder. Men der står ikke nogen efternavn, og der står ingen adresser. Men der står et navn, og de børn, de ved, at man går i skole, fordi der er nogen, der betaler for, at de kan komme i skole. Og der er nogen, der bærer for mig et eller andet sted. Der er nogen, der elsker mig. Og vi fortæller om, hvordan det, når vi kommer rundt i jeres hjem, så ser vi billeder, der står i stuen eller på køleskabet. Og børnene, de er så berørt af det her. At tænk, der er nogen, min mor og far har svigtet. Min bedstemor, de har ingen penge, de kan ikke få mig i skole. Men der er nogen, som ikke kender mig. De har valgt at betale nogle penge for, at jeg kan komme i skole. Det er helt fantastisk. Og de her børn, de er dybt berørt af det. Det er ikke sådan en hemmelighed, men det er en virkelig, de har ingen adresse, og de får heller ikke jeres e-mail og alt muligt, men de har et fornavn, og dem beder de for. Og de skal bede for jer, og det gør de også. Så det er fantastisk at være en del af det her. Ja, og så lille Margaret her, som vi samlede ind til. Det var jo noget af et troskridt, og tro Gud for 150.000 til et barn. Når vores skoleleder, nu kender jeg jeres skoleleder her i Tjelden, Annika, hun har også et hjerte, der banker helt vildt for børn. Og der har vi en skoleleder i Kenya, og hun ringede til mig, så sagde hun, ej Sanne, der er en lille pige, der er syg. Og da jeg kom derned, og jeg kunne mærke hendes hjerte, hvordan det var et eller andet, der suste til vildt. Jeg blev så rørt af det, og jeg tænkte, det må vi gøre noget ved. Men hvordan skulle vi finde så mange penge til et barn? Men Gud, han er så trofast. I løbet af ganske kort tid, så sørger Gud for alle de her penge. Ikke at vi skulle tage af dem, der kom ind som normalt, men Gud, han talte bare til mennesker. Folk begyndte at give til hende, så vi kunne sende hende til Indien, og hun kunne blive opereret. Og i dag så har hun har det godt, men hun kan godt tåle at blive lidt bedre, fordi hun er undervægtig. Hun har sådan et hul her, på grund af, at hun har været i respirator og operationen. Men vi beder om, at hun må blive helt frisk igen og få det godt. Og I kan tro, det er et kæmpe vidnesbyrd for hele byen. Folk, som kender hende, og alle sammen, hvad Gud han har gjort. Så tusind tak til jer, der har været med til at give. Så vil jeg løbe videre til alle de her dejlige andre børn, jeg skulle gå videre med. Ja. Det der med computer, det er jo ikke kun vores unge, der har brug for computer, men i skolen så er det et krav fra regeringen, at vi skal have computer, så at børnene de trækker nogle programmer ned og skal lave nogle opgaver, og dermed sende dem videre ind. Så hele det nye skolesystem er meget anderledes. Ja, jeg sad også og tænkte på her den 18. graduation. Det er jo så det sidste hold af det gamle skolesystem. Fantastisk så mange børn og unge. Og hver gang de afslutter, så giver vi dem en bibel og et diploma selvfølgelig. Men de skal have Guds ord med, og det er alt det, vi bygger på i hele arbejdet. Det er, at de skal få lov at kende Jesus og opleve ham som deres personlige frelser. Og de skal simpelthen synge Guds ord, de skal læse det, de skal elske Guds ord og få lov til at opleve, at det forvandler dem. Ja, så det betyder rigtig meget. Der er klinikken, som vi har, som også hjælper så mange børn og unge. Og det her, det er ligesom, hvordan det er delt op. Vi er stadigvæk missionærer og directors, men vi bor i Danmark nu, og så rejser vi bare derned 2 gange om året, og ellers er vi
jeg næsten daglig kontakt med vores manager og sociale arbejder, de her key-personer, syskolen, skolen, social afdeling og outreach, men specielt vores manager og Kennedy. Og jeg skulle også hilse rigtig mange gange fra ham. Det er jo altid ham, Annika også er connectet med. Og vi oplever bare, hvordan det er Gud, han velsigner. Ja, vi har også været med til, både igennem Danmark og Færøerne og den færøske regering, været med til at få penge til at give mad, da der var corona. Og det var fantastisk, alle de penge, der er kommet ind fra et andet land, som bare har et hjerte for mennesker i nød. Tusind tak. 720 familier, som skulle få mad i, hvor lang tid, Leif? I 2 år har de fået lov til at kunne hjælpe dem. Lige nu er det også svært i Kenya, på grund af deres penge, de er blevet meget lidt værd i forhold til, hvad det koster at købe. Ja, og vi har også fortalt jer om lossepladsen, hvor man kan ikke tro, at der bor mennesker sådan et sted, men det gør det. Og når jeg ser jeres klipper her og klippehuler, så tænker jeg nogle gange på de mennesker, der bor i klippehuler i Nakuru. De laver et lille sted, hvor man kan kravle ind for regnen, og der kan man bo i tørvejr. Jeg var ude på lospladsen her i februar, da jeg var derude, og jeg har aldrig set så mange mennesker bo på en losplads før. Mange mennesker kunne ikke betale deres regninger for huset, så de blev smidt ud. Og det eneste sted, der er gratis, der er noget, der er gratis i Kenya, det er at bo ude på lospladsen. Der er der hverken vand, toiletter eller lys, der er ingenting. Der er masser af affald, og folk de vader rundt i affald. Der er kanyler, der er glas, der er mad fra hoteller, og der prøver man at finde, hvad man kan spise eller koge og overleve på den her måde. Der er mennesker i dyb nød, og da vi kom derud og oplevede Guds kærlighed til dem igen, som jeg ikke havde i mig selv, der oplevede vi bare, hvordan det Herren han mødte mennesker, og 14 mennesker gav deres liv til Jesus den første gang. Jeg glemmer det aldrig. Det var fantastisk. De knælede ned i skidtet, som det var, og bare råbte på Gud, at han må hjælpe dem. Og al min finhed og forfængelighed, den forsvandt i 1 sekund. Og jeg oplevede bare en kærlighed, som jeg ikke kan beskrive. Og ja, så vi bad for dem, og så rejste de sig op, og så gav de os alle de her børn, der var tissevåde og beskidte, og dem skulle vi så tage i favn og velsigne dem. Og jeg oplevede bare, øj Gud, det er lige de børn og de mennesker, du elsker, lige som de er. Lige om de bor på en losseplads, så elsker Gud dem. Og Gud han har bare gjort noget stort herude. Vi blev venner med dem, vi begyndte at sidde i skidtet sammen med dem, og fandt ud af, hvad behovene var. Og de sagde, kan I ikke godt hjælpe os? Ikke at få et nyt hus, nej, men hjælp os med at tage børnene i skole, og så vi kan få en god fremtid. Og der var en Danmarks indsamling for mange år siden, hvor vi fik penge til det her, og starte en skole herude ved siden af lospladsen. Og det er noget helt særligt at komme herud. Jeg tror, alle jer, der har været derude, siger også, det er helt specielt. Her der graduerer de også, når de er færdige. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har lyst til at give den bitte skatten knuser der, og de her store huller mellem tænderne. De er bare skønne. Det er i hvert fald noget af det første, jeg gør, når jeg kommer til Kenya. Det skal være ud på lossepladsen, ud og møde mennesker. Hils på dem, som ligger af syge, handicappede, og få lov til at bede en bøn sammen med dem, og opleve Guds nærhed. Ja, inde i klasserne, der oplever de, at det er godt, det er trygt. Her er det godt at være, siger de. Her kan vi godt lukke øjnene lidt, når vi ikke har sovet om natten, fordi der har været slagsmål og kampe, eller der er sket mange ubehagelige ting i hjemmet, og så oplever børnene tryghed her. Fantastisk sted, hvor Gud han rejser dem. Her er de kun 2 år, og så kommer de ud i andre byskoler, hvor vi igen har vores social worker, der er ude og tilse børnene, sørger for, at de får mad og uniformer, og har det godt, og er der problemer, nogen er syge, så bliver de også taget hånd om. Og her er der også andre fra Milimane. Vi har mange skoler derude, de kan slet ikke være nede på vores skole, så det er godt, der er andre skoler, vi kan støtte dem på. Tusind tak. De der TJ, det betyder, at de kommer fra Tumaini Dipia, den der håbskolen, Nyt Håbskole, og så går de ud i andre skoler.
børn, de skifter ikke filnummer der. De har sådan et nummer, fordi ellers kan vi ikke holde styr på alle de der dejlige børn. Det er kun, hvis de flytter ind på børnehjemmet, så har de et D som drenge og P som piger. Ja, og mange går i gymnasie og er i gang med videre. Det er jo også fantastisk. I år var det rigtig mange, som kom på, faktisk alle fra Millimani kom videre på gymnasiet også. Og det er mange, der går videre med universitet og får højere uddannelse. Nogle de er vanvittigt dygtige til rugby, ligesom ham i den grønne t-shirt der også får hjælp, og rugby, de vil gerne snuppe vores unge og sige, at de vil godt støtte dem. De vil gerne have noget at være glade for. Vi har en, der er fysioterapeut, og ellers så er de bare i gang med fantastiske, spændende uddannelser. Og her er der mange, de er så ved på college og er ved at tage uddannelser, og flere er lige blevet færdige, og der er både pædagoger og sygeplejersker og tømmer og snedker og maler og mekaniker og alle mulige ting. De unge fra college, når de har fri, så har de fået en nød på hjertet for at gå ud og møde andre unge mennesker på gaden. Og her er vi sammen med drenge fra gaden, og der blev vi inviteret til at være med sammen med dem. Og det greb bare sådan mit hjerte, at det var vores unge, de havde fået den samme nød til at gå ud på gaden og dele evangeliet. Nu er det ikke kun, at vi får alt det mad, vi skal have, og vi har den gode uddannelse, men de vil ud og dele evangeliet med de her, spille fodbold, koge vand, så de kan få et bad og noget mad. Så her taler vi møder altid de unge college-elever også, og beder sammen og hører deres vidnesbyrd. Vi har mange, der er blevet sygeplejersker, og det er fantastisk. Den vision, de har, den drøm, de har, det beder vi om, at må lykkes ved Guds hjælp. De ser så flot ud, men alle sammen, det er børn fra det værste slum. De er specialuddannede til os handicappede og gymnasielærer osv. Og så har vi de her dejlige piger, som bor på børnehjemme, og de er også skønne. Vi kan kun elske dem, selvom de har mange traumer med sig fra deres liv. Men når Guds ord kommer ind i deres hjerte, Guds kærlighed, Guds nærhed og nogle fantastiske medarbejdere, så ser vi, hvordan de bliver forvandlet. Jeg tror, det var fra festen, dengang I var der, Annika, hvor vi fik is. Kan I se? Det er rigtigt. Der var fest, kan I tro. Der blev is og hatte og alt muligt spændende ting. De bliver ret forkælet med alle mulige gæster. Her er også nogle af pigerne, som er kommet her for nylig. Og børnene, de har travlt med sport. De lærer akrobatik og selvforsvar. Det er fodbold, alle mulige ting, som de går op i. Musik og lovsang, ja, og kunst. Og her er drengenes hjem, som også oplever den her forfærdelige brand, men Gud igen sørger for alle midler, så at pengene kunne komme ind. Her er drenge, som man kan også kun favne dem og elske dem. De sidder alle sammen og vil fortælle deres historie, og man deler liv, og man hører, hvad Gud har gjort i deres liv siden sidst. De har et skønt hjem, også med senge og køkken og høns har de forresten også, fordi de elsker at tage hånd om noget. Nu begynder de at læse om nogle kreative dage i deres ferie, og der skal de lære om de forskellige stammer. Der er 42 stammer, så det er også lidt spændende for børnene. Ja, og de her børn, de er jo slet ikke til at stå for. Den er med den gule, han havde lige fået lov til at beholde sit hår lidt, da vi tog det her billede, men ellers så tager de altid håret af børn, når man går i skole. Men han er slet ikke til at stå for heller. Men alle børn er vidunderlige, hver på sin måde, og har forskellige gaver, og er velsignede Gud. Vi priser Gud for den her dejlige flok, som elsker Jesus og oplever ham. De er med på missionstur, når de er fra teenager og op til de unge. Hver år i december, så tager de på missionstur ud i områder, der ikke er noget med evangelie. Og der møder de selv Herren så stærkt og oplever, at Gud han også kan bruge dem. Og det synes jeg er stort. De har julefest og hygge, ligesom vi har her. Ja, de spiser gedekød. Det kan de godt lide.
Nå, Inger, nu tror jeg lige, du skal fortælle lidt om syskolen. Det er jo en kæmpe mirakel, vi har oplevet, at den færøske regering har gået ind og støtter. De har i hvert fald 3 år, nu er vi ved det 4. år. Og vi beder bare om, at det må lykkes at få mange, mange år fremover, fordi det er livsforvandling, der sker her. Velkommen. Tak. Ja, jeg hedder Inger, og jeg er storesøster til Susanne. Så jeg har fået lov til at følge dem hele vejen igennem, fra Susanne fik sit kald som 8-årig. Så det har været en vandring. Jeg vil gerne fortælle jer lidt om syskolen. Det er simpelthen en syskole, som forvandler unge mennesker. Der er cirka 6 drenge, og så er der 60 piger. Og de starter helt fra starten af. De kommer ind ude fra vejen og kommer ind på skolen og får en samtale med skolelederen. Og det er simpelthen piger og drenge, som er forslået fra verden. Mange af dem har ikke gået ret meget i skole, og nogle er simpelthen gået i skole, og så har forældrene og bedsteforældrene ikke haft flere penge, og så har de bare fået lov til at sejle deres egen sø. Men de unge mennesker, de kommer ind, og de oplever Jesus i deres liv. De får psykologis hjælp, og de får lov til at opleve Jesus fra bibelundervisning, får lov til at få ham ind i sit hjerte. Og det er sådan, når man kommer derud, så skal jeg lige over hilse, og de fortæller deres vidnesbyrd, og dem, der lige er kommet ind, de kan lige få deres navn sagt, og så får de ikke mere sagt, og så græder de. Men så kommer man igen et halvt år efter, og så kan de begynde at smile, og fordi de har oplevet Jesus i deres hjerte, og det er helt fantastisk. For 1,5 år siden, der var vi dernede, der var Leif med dernede også, og så sagde jeg til Leif, nu bliver vi simpelthen nødt til at gøre noget ved de her lokaler der. De gamle lokaler, det var simpelthen jord på gulvene og mørk, klinede vægge, og pigerne, de sad derinde med deres symaskiner og skulle tegne mønster op i halvmørke. Og det blev vi enige om, at nu skulle det gøres noget. Og de var ment, at de skulle flytte over i nogle andre lokaler, men det blev en anden løsning. Så lidt af den gamle syskole, den blev simpelthen renoveret. Og de har fået lokaler, hvor de kan gå mannequin-opvisning og virkelig være der. I starten, da jeg var med derude, så tænkte jeg, det er da sjovt, de har sådan nogle gamle symaskiner. Kan de da ikke få nogle nye? Jeg kan se en der på det midterste billede. Det er nogle af dem, der man sådan træder med på fødderne. Og når man sådan har været dernede i et stykke tid, så opdager man jo, at der er en grund til, at de har de der symaskiner. Det er fordi, det ikke altid er strøm. Og så sidder de bare, så kan de jo ikke sy på de elektriske symaskiner. Men de har fået nye symaskiner også, og jeg kan se, at de er der, de gamle symaskiner. Men de har fået nye symaskiner, og den første regering har virkelig hjulpet de der syskolepiger. Det er jo sådan, at de tager ud og laver modeopvisning med det tøj, de selv designer. Og I skal tænke på, at det er nogle børn eller nogle unge mennesker, som virkelig er så forslået, som hader deres egen krop. Men lige pludselig så kan de bare gå op og ned af gulvet og vise, hvad det er, de selv har lavet og selv synes. Og det, der egentlig er helt fantastisk, det er jo, at de har en lovsang uden lige. De møder gerne en time før om morgenen for at være med til prisherren, og det er helt fantastisk. Jeg ser nogle af de der designer, de har lavet. Så er det så også sådan, at når jeg er dernede, så syr de jo nogle ting. Og jeg har en net her, som jeg rigtig gerne vil sælge nogle af. Vi skal jo hjem i morgen, så jeg har ikke så meget plads i kufferten. Og nogle super flotte forklæder. Og de er nemlig rigtig smart, fordi der kan man regulere sådan. Jeg tror ikke nok, I kender dem. Alle jer, der er køkkentjans, I har vist prøvet de her forklæder. Det har jeg hørt noget om. Og jeg har også nogle rigtig fine tasker. Og så laver de sådan nogle fine puder af rester.
Og det kan man jo sige, jamen det er måske ikke sådan lige vores stil, men man kan jo så sige, at man er med til at velsigne de unge mennesker. Men så havde vi også nogle unge, som lavede en masse perler nede på skolen, og alle de der halskæder, dem kunne vi ligesom ikke sælge mere. Så jeg har virkelig bedt Gud om at vise mig, hvad kan vi bruge de perler til. Og for ikke ret lang tid siden, så kom tanken til mig, jamen Inger, du strikker jo, du sidder der og klipper alle de der tråde, og det er værst, du har hver gang, og de ligger også på gulvet, når jeg er færdig med at strikke. Så jeg lavede simpelthen nogle strikkemærker af alle de her perler. Det, der er væsentligt, vigtigst for de her perler, det er, at når man sidder og strikker, og man kommer til et sted, hvor perlen den er, så kan man sige, tak Jesus, fordi du er med til at velsigne New Life. Jeg tror, vi kan se de unge mennesker, de kan få lov til at synge. Tak. Amen. Det er sådan, de er. De ønsker at tilbede Herren. Og det er jo ikke, for de kommer fra nogle kirker eller et eller andet, men de kommer simpelthen langt ud fra et eller andet og har været langt væk fra Jesus. Men de har fået en kærlighed ind i deres hjerter til Guds ord, og de ønsker bare at tilbede ham. Det samme gør vores medarbejdere. De fantastiske medarbejdere. De står stærkt, og det er så stort at opleve at have trofaste medarbejdere. Nogle man kan regne med. De kommer også fra forskellige kirker, men de har et mål, det er, at de elsker Jesus alle sammen. Og de står sammen for, at børnene de skal opleve den enhed og den kærlighed. Da Gud han talte til os, at vi skulle rejse til Danmark, så det har jeg ikke lyst til. Det vil jeg helst ikke. Jeg vil gerne være i Kenya. Men så begyndte Gud at tale så klart, som da jeg fik et kald, da jeg var 8 år, at jeg skulle rejse til Kenya. På samme måde talte Gud til mig. En dag jeg sad i Kenya og var på besøg, og børnene sang og vidnede, og der talte Gud til mig. Nu skal du kunne komme og gå og komme og gå, og jeg vil sende medarbejdere. Jeg vil sende folk derud. Og i splitsekund, så vidste jeg, at jeg skal være i Danmark også. Og det jeg så vil sige med det her billede, det er, at den her flok græd. Men så sagde de, vi vil sende jer til Danmark. Vi vil stå bag ved jer, og vi vil stå skulder til skulder og sørge for, at hvad Gud har startet, det skal få lov til at fortsætte. Og så lå de hænderne på os, og så sagde de, vi sender jer. Vi var også sendt fra Danmark til Kenya, men nu er vi også sendt tilbage til Danmark og Europa med Guds kærlighed til mennesker. Og så begyndte Guds kærlighed bare at vokse i vores hjerte, også for mennesker i Danmark og andre lande. Og vi oplever bare, at Gud han kan bruge os hvor som helst. Han kalder os Jona og Billy, han kalder Inger og Karen og Annika og alle mennesker, der skal have været ude i Kenya. Det er fantastisk at se folk, som kommer og hjælper til. Vi tager rundt og fortæller om arbejde, er derude. Specielt Inger og mig er der 2 gange om året, og Leif rejser med nu her i februar næste år. Men fantastisk at se. Ja, Leif og mig, vi var kun 2, og så havde vi 5 børn. Og så er de alle sammen blevet gift, og nu har vi 11 børnebørn.
Og de sidste 3 dernede, de er fremhævet, fordi de var ikke født, da det andet billede det var blevet taget. Vores familie, vores søn og svigerdatter og de 2 små derovre, de bor i Sydafrika, så det er ikke sådan at lige at komme hjem. Så men vi priser Gud for vores familie, som har oplevet Jesus, som har lært at vandre i tro. Bed Gud om alle mulige ting, og se hvordan at de elsker Jesus og står bag ved arbejde i dag. Så vi priser Gud for vores dejlige flok, og takker Gud for vores familier og menigheder. Og vi skulle også hilse fra Aalborg og Blåhøj. Vi har lige været dernede til missionsmøde, og vi skulle sende hilsner til jer også. Må Gud velsigne jer. Tak, tak, tak. Jeg vil gerne lige afslutte nogle få minutter med opfordring og opmuntring til at tjene Herren, som vi sang her i starten, så er Gud trofast. Og hvis vi tager nogle skridt i tro på, at Herren han vil være med os, så vil vi opleve det. Nu vil jeg ikke gå helt tilbage og fortælle om kaldet til Kenya, men jeg må sige, da jeg følte Guds kald til, at vi skulle rejse til Kenya, der havde jeg mange undskyldninger. Jeg tænkte, det kan ikke passe, det kan ikke være mig. Jeg er hverken præst eller evangelist. Jeg var håndværker på det tidspunkt. Men så er det meget opmuntrende at læse i Guds ord og se, hvem Gud han i grunden kaldte til at tjene ham. Og hvis vi går i det gamle testamente, og for eksempel tager Moses for eksempel. Hvad var Moses, inden han blev brugt af Gud? Han var faktisk 40 år ude i ørkenen, og passede nogle får. Han var bare hyrde. Men Gud kaldte ham ved den brændende tornebusk. Og han havde mange undskyldninger for. Det var ikke ham. Han sagde, at han kunne ikke tale, han kunne ikke gøre det ene eller det andet. Men til sidst blev han overbevist om, at det var Guds kald, og han var med til at føre israelitterne ud af Egypten. Der er også en mand som Gideon, som vi har læst om. Hvornår Gud han kaldte ham? Det var da han arbejdede med at, jeg tror det var korn, han kværnede korn i en perse for at skjule sig for fjenderne, for midianitterne. De var bange for midianitterne, som var deres fjender. Men Gud kom til Gideon, mens han lavede sit daglige arbejde, og sagde og kaldte ham stærke kriger. Og Gideon han vendte sig nok om på at se, om der stod en stærk kriger bag ved ham. Men der var ikke nogen, så det var til ham selv, Gud han talte. Men det var absolut ikke det, han følte. I stedet så følte han sig bange for fjenden. Og han sagde, hvordan kan Gud være med mig, når det går så skidt for Israel? Men efter en længere tids snak, så blev han overbevist om, at det var Gud, der havde kaldet ham. Og han var med til at bringe sejr over midianitterne. Der er også en mand som David. Hvornår blev han kaldt til at være konge på Israel? Det var også da Guds tjener skulle finde en person, som kunne blive konge efter Saul. Der så han alle de her 7 flotte sønner, der kom op på række, og tænkte, ja, det er en af dem. Men det var mærkeligt nok. Gud han bekræftede ikke, at det var nogen af dem. Så han spurgte, var lidt forvirret og sagde, jamen har du ikke flere sønner? Det var jo. Der er godt nok en mere, men han går ud på marken og passer for. Så ham regner vi ikke med. Skynd jer at kalde på ham, så han kan komme ind. Og så sagde Gud til Guds tjener, det er ham, der bliver udvalgt til at være konge. Og vi kan jo læse meget om Davids liv, hvordan han blev brugt på en eller anden måde. Han blev brugt til at fælde Goliat, som alle var bange for. Men David han var frimodig, og i Guds navn så vandt han sejr.
Så efter jeg havde diskuteret med Gud i en måneds tid og sagde, at det kan ikke være mig, så blev jeg alligevel overbevist om, at han ikke spurgte, om jeg havde evnerne, eller jeg havde midlerne, men er du villig? Og det blev jeg. Og så tænkte jeg så, det kunne da også være spændende at dele det her med min kone. Gav jeg nok vide, hvad hun ville sige til det. Så en aften, hun kom hjem fra aftenarbejde, så sagde jeg, nu skal vi altså lige sætte os ned og snakke lidt alvorligt sammen. Og så fortalte jeg, hvad siger du til at komme til Afrika som missionær? Og så var det, hun nærmest sprang op af stolen og sagde, det er jeg ventet på, siden jeg var en lille pige. Og det var da godt nok spændende. Efter 14 års ægteskab, så fik jeg det at vide. Jeg tænkte, hvorfor hun ikke fortalte mig det for længe siden, måske før vi blev gift. Men bagefter så blev jeg meget taknemmelig for, at min kone ikke prøvede at presse mig ud i noget, som hun havde følt, at hun skulle. Men hun ventede tålmodigt på, at Gud skulle kalde mig. Og det er meget vigtigt, når vi tjener Gud, og især hvis vi tager så stort et skridt som at rejse til Afrika. Så vi har oplevet, at Gud har været med os, både i medgang og modgang, og vi kunne stå sammen og vide, at det var ham, der havde sendt os ud. Det var ikke noget, vi selv havde fundet på. Nu er der mange måder, man kan tjene Gud på. Jeg tror ikke, det er Guds vilje, at alle skal rejse til Afrika eller andre steder, men Gud han kalder os alle til at tjene ham, der hvor vi er. Og faktisk så starter det hele. Det starter i vores hverdag. Det starter i vores hjem, det starter i vores kirke, det starter på vores arbejdsplads. Og det er der, vi alle er kaldet til at være et vidnesbyrd om Gud. Der er masser af mennesker, der ikke kender ham endnu, og vi er med til at bringe det glade budskab ud. Ja, da vi endelig var klar over, at nu er det Gud, der har kaldt os, så delte det med vores kirkes ledelse, og de sagde, jamen, vi vil gerne bakke jer op, både åndeligt og moralsk. Vi vil også godt give jer en lille beløb, men I må selv rejse jeres økonomi i tro for, at det er Gud, der står med jer. De kunne arrangere nogle møder for os, så vi rejste rundt i Danmark, besøgte mange menigheder. Og det var så fantastisk, at der var nogen, der troede på kaldet og begyndte at støtte det økonomisk. Også nogle enkelte personer. Vi fik lejet vores hus ud, vi fik pakket vores egen del i en container, og fik det hele til Kenya. Godt nok kom containeren først til Kenya 2 måneder efter vi var ankommet, så vi var 11 mennesker i starten, som måtte sove på de få senge, der var, og ellers på gulvet. Vi ville ikke ud og købe en hel masse, fordi vi vidste jo, at containeren kom med alle vores ting og sager. Men det var sådan set en god start. Grunden til, at vi var 11, det er ikke fordi, vi har så mange børn igen. Vi har 5, så det gav 7. Men så har vi 3 unge mennesker med til at hjælpe vores børn med at starte i en ny skole og på engelsk og så videre. Og en ung mand, som var med til at hjælpe os med noget praktisk. Så det var en rigtig god hjælp. Og så havde vi svigermor med i nogle måneder. Og hun kom igen og igen. Så det var dejligt. Men som I har set på de her billeder, så har Gud været med til, at det her det lykkes. Og vi er ganske almindelige mennesker, ligesom de fleste af jer. Og vi har bare oplevet, at Gud har været med, og han kunne gøre det, som vi ikke måske havde tænkt i starten. Jeg tror i hvert fald, hvis vi havde vidst, at det skulle være, som det er i dag, så havde vi nok ikke haft tro til, at vi kunne stå for den opgave. Men Gud har ladet det lykkes skridt for skridt, og ladet det vokse år for år. Så nu er der alle de ting, som I har set her. Så jeg vil bare gerne opmuntre. Jeg er sikker på, at der er mennesker her med et kald, som måske ikke rigtig tør at gå ud i det, fordi I tænker, nej, det er for stort et skridt at tage. Hvordan skal det gå? Ligesom jeg bekymrer mig om, hvordan skal det gå med vores børn? Vil de få en ordentlig uddannelse? Hvordan skal det gå økonomisk og så videre? Men alle de der bekymringer, de er gået til skamme. Der står et sted i Guds ord, at vi skal ikke bekymre os for dagen i morgen, men vi skal kaste alle vores bekymringer på Herren. Det vil vi få lov til at opleve. Også de her 5 år, som måske var en endnu større omvæltning at komme tilbage til Danmark efter 24 år i Kenya, hvor vi følte nu er tiden, vi skal tilbage, og vi skal have mere tid sammen med vores børn og børnebørn. Så kunne vi godt bekymre os for, hvordan vil det nu gå? Vil arbejdet stadigvæk køre fint i Kenya? Vil alle de her støtter
som vi har rundt omkring, vil lige stadigvæk fortsat støtte arbejdet. Men jeg vil bare sige, at Gud har været trofast, og han har ladet det hele fortsætte på bedste måde. Og vi kan både være noget for vores børn og børnebørn, og samtidig være med i arbejdet i Kenya. Og det kan kun lade sig gøre, fordi der er så mange mennesker, der står sammen med os, så mange, der er fader for børn. Så vi vil bare sige tak til alle jer her også. Vi ved både søndagsskolen og jeres friskole, de er med til at støtte nogle børn også. Så det er rigtig opmuntrende. Gud velsigne jer alle. Amen. Lovsangerne, de kan godt bare komme op. Tak skal jeg have. Rigtig dejligt at høre fra jer. Og vi beder om, at Gud skal velsigne jer og bevare det arbejde, som jeg allerede gør. Jeg vil håbe til at takke dette verset frem, som jeg kom også til at huske om i morgen, at jeg hører det som kommer frem. Og der stender i Rombraun 8:28. Vi vet at alt samverskar tøymon til gåa som elskar Gud, tøymon som etter rai hans kalla. Ta Gud byr okkom gjera nekka, så hever han en plan, han har en atlan som kanskje to og ikke skilja, men alt samverskar tøymon til gåa som elskar Gud. Øysen kanskje også at det her er dørstfæren i kjøkkenen, så kan Gud bruka det, og han kan vente ødlån til noe godt. Så du kan være vidt til å tjene mennesken her som du er. Så ikke mismøte om du helter at du kanskje er mislukket over omkron, til at Gud kan vente ødlån til det gode. Han har han enløkken som vi som mennesker ikke har, han kan gjøre det even naturlige. Og det må vi trykke for for i akkurat løyve. Takk for det at dere kom i dag, og så sannelig og Leif og Inger, de standa oss nere her ute i kafeterien i 18. møte, til de velkommen at prata med deg og helse på deg. Og jeg hadde vidt for at enda et møte vi at synge og sang sammen i bilugen av bønn. Jesus, jeg takker deg for et møte. Takker deg for at jeg vil finne løyde og hørst. Takker deg for at du kattler i så sannelig og Leif, og tog og av, tog du kattler deg. De lovde til seg for at virke tar av løyve, og du har brukt deg til at røyse et arbeid opp, som er ganske lekk for å bo i det som de vant av, eller det som de skiljer. Men at du er god, du er større, du er mektigere, så kan du bruke akkurat det videre villig til å være brukt til din hånd. Jesus, takk for det, så snart vil du også kattla mennesker, altså her i akkurat samkom og i akkurat landet, til at tåre at røyse seg opp og gjøre det som du blir deg gjøre. Takk, Jesus, for at du spyrste ikke etter om vi doa alt, men du spyrste etter akkurat lydene. Takk, Jesus, for at vi ikke og vilja være en samkomma som stolar og som tar som færre ut ved Guds åre, tar som ikke gjøre mån for de som er fatøk. Takk, Jesus, for at misjon ligger av dine hjerte. Takk, Jesus, for at vi kunne få lov til å bia, vi kunne få lov til å stola, og vi kunne få lov til å sende. Vi sier det bare takk for enda morgenen i Jesu navn. Amen. Känner